Her har vi tre skiver, der ligger klar til næste del af projektet fra i går. Og ved I godt hvad? I morgen er det juleaften. Og om 4-5 dage, der er det hele overstået, så er der fred helt over. Nå, men nu får hende her dame, hun får lige sådan en skive bag i. Og det var noget, man gik med i gamle dage. Fordi så var det nemmere for folk til at tro på en. Og hende der kom der i hvert fald en masse mennesker til at tro på, og det gør de faktisk endnu. Selvom at hatten kommer jo ikke rundt med mere. Det er der ikke nogen, der gør rigtigt. Men vi har heldigvis en masse billeder fra dengang, hvor man ligesom kan se, at det gjorde de. Eller ja, det gjorde de faktisk dengang. Ham her, han ligger stadig ned. Han er ikke vågnet nu. Og hans glorie, den har han simpelthen sat ved siden af, fordi så må man godt drømme noget, som ikke er helt så pænt, som når man er vågen. Der må man kun tænke pæne tanker jo. Og de to, dem ligger vi lige ned, og så tørrer de der. Så glorie er ikke færre af. Så kommer til det næste. Det var den der æske, vi lavede i går. Eller, og det er jo faktisk sådan en krybbe, som, og det er sådan en, hvor der ligger korn og ting og sager. Når det er en stald, så ligger der ting og sager, som dyrene kan spise. Og det kan være heste, det kan være geder, og det kan være grise for eksempel. Men det, jeg tror ikke, de havde så mange grise dengang. For deres tanker, de var ikke pæne nok. Der ligger nogen, der skal ligge nogen, der ligger rigtig blødt nede i den her. Og derfor så får de noget vat. Og vattet, det er noget, vi finder ude i badeværelset. Så kommer det næste, det er simpelthen noget guldfarvet papir, som jeg bøjer. Så er der sølvfarvet papir, og hvis man lægger det ovenpå, så kan man lige præcis se, at det bliver ens. Her har jeg fundet sådan noget grønt med metalstykker på, så det ser rigtig pænt ud. Så klipper vi den der ud, og det man godt lige må holde øje med, det er at prøve at se, at jeg klipper den sådan, at det er ligesom de to lange, de er lige lange, sådan cirka. Og det er fordi, at noget, som vi kommer til at se lige om lidt, der var den grøn, nej, den sølvfarvet, sådan. Og så har vi den grønne, og den skal stå i midten. Sådan ser de ud. Så er de klar. Bum bum. Guld, grøn, sølv. Så har jeg fundet sådan et, som jeg faktisk havde lavet i forvejen. Det er sådan et stykke papir, hvor der bare er klistret det der savsmuld på, som vi så i går. Og så sætter jeg lige noget tape på, så de helst skal kunne holde formen. Fordi nu limer jeg dem fast. Sådan at de kommer til at stå pænt og ikke vælter, når det er, at jeg skal løbe videre på dem, og når de skal være færdige. Det er nemmest, hvis man lige klister dem fast først. Så holder jeg lige, bare lige til det står fast. Og nu er det lidt størkende, så man godt kan arbejde videre med det. Så er der en, der får hovedet på her. Og dem, som jeg bruger til at lave hovedet med, det er simpelthen de der dutter, som man kan få til at sætte ned under stolene, og hvis man har noget, der helst ikke må rige spore, så bruger man dem der. En med sort hoved, to med hvidt hoved. Og denne her nyt, jeg er ved at klippe af, det er sådan en stor filtfætter, som nogle gange følger med i de pakker der. Ellers må man finde det, eller sige til sin mor, at hun skal gå ud og købe det. Det er far, fordi det er altid ham, der køber sådan nogle et mere firkantet ting til at reparere med sådan noget. Så jeg lavet sådan en, det skal faktisk ligne sådan en trekant, som man kan bruge til at tegne med. Så kan man tegne lige vinkler og alt sådan noget. Ja. Og det får ham den gule farve. Så mangler bare ham den grønne. Men først, så skal jeg lige, der mangler lige noget. Og der laver jeg bare de to af dem først. Ham med sort hoved, han har også en sort arm. Så først så får han lige en arm på. Prøv at se det. Og det er fordi, jeg både har noget sort og noget hvidt af det der. Så jeg skal ud. Her kommer der, det skal jeg lige lidt længere, fordi der skal jeg jo bruge til begge to af de bagerste af de der. Sådan er de klar. Og så får de også lige nogle af de der på, fordi det er nogle meget, meget kloge nogle af dem her. Så det er vigtigt, at der er nogen, der tror på, når de siger noget. Sådan der. Og så skal vi lige have den sidste arm klar. Sådan. Og der skal bare sådan noget krøllerelle ned under armen på ham. Fordi, og det skal jeg nok fortælle i morgen, hvorfor der skal det. Sådan. Så er de tre klar til i morgen aften.
Og der ved jeg ikke, om jeg kan huske, hvad der er, der sker i morgen og aften, eller noget, der er meget vigtigt. Så er der hende der, og så er der ham der, der ligger og får sig en snitte, og så er der de tre. Og så er vi næsten klar til, at det kan blive jul.